E-cooking startede hjemme i mit køkken, og det gjorde det, fordi at jeg går igennem skilsmisse, hvor at jeg havde ret store problemer med min hud. Så står jeg om aftenen, når min pige er lagt til seng og rører nogle produkter til mig selv. Der kommer lidt tårer ned i de allerførste produkter, det kan jeg garantere, der har været. Så går det faktisk forholdsvis hurtigt med, at der kommer nogen og siger til mig, jamen, hvad er der sket med din hud? Og så kommer det hjem til mig med snapseglas og syltetøjsglas og alle mulige sådan nogle ting. Nu, omkring 250 produkter senere, er der et helt team af virkelig kompetente kollegaer. Men vi kan ikke gøre det alene. Når vi er ude aften efter aften og tale med forbrugeren, så giver han og hun os så meget feedback, som vi kan gå hjem og udvikle produkter. Endnu mere med og gøre dem endnu bedre. E-cooking hedder e-cooking, fordi ECO det står for det eco-friendly. Og cooking, fordi det er lavet i mit køkken. Opskriften på et e-cooking-produkt er først og fremmest virkning, dernæst så meget naturlighed og økologi som overhovedet muligt. Vi vælger ingredienser ud fra, at det skal ramme en specifik opgave på huden. Jeg ved, det har en effekt. Jeg kan se det på folk, og folk kommer og siger det. Jeg vil rigtig gerne have, at vi har et produkt, som man kan stole på, og holder det, som vi lover. Nogle af de ting, som jeg sagde til mig selv, da jeg stod rundt køkkenbordet, det var det her med at elske mig selv og fortælle mig selv op og få især min hud tilbage til normalen, fordi det er det, der betyder noget for mig. Ikke at jeg ikke har linjer og ikke at jeg ikke har pigmentpletter osv., men at jeg er velplejet og min hud er sund og frisk at se på. Jeg synes jo ligesom, jeg havde failet. For mig var det sådan det der med at vise, at jeg kunne sgu godt, jeg kunne godt klare mig selv. Jeg kunne godt blive en succes i mine egne termer. E-cookings mission er, at vi skal lære folk om hudpleje. En simpel hudplejerutine, som er nok i at rense og fugte. En af effekterne af at have flot, velplejet hud med glød i, er også, at man bliver ekstra glad for sig selv, når man står foran spejlet. Hvis vi bare kunne give dem en lille my af at være en lille smule mere glad for sig selv, så er missionen løs. E-cooking er opskriften på naturlig skønhed.